Har I lukket øjne? Helt lukket øjne. I må ikke kigge. Nu giver jeg lige noget i hånden. I må ikke kigge. Nu er det snart aftensmadstid, den del af klokken 4. Jeg skal til at gå i gang. Jeg er jo pakket til den her tur her, og nu vil jeg faktisk overraske pigerne med, hvad det er, vi skal i morgen. Vi kører hele vejen til Herning, hvor vi skal ind og se MGP 2220. Hvad tror I, I siger? Hele hun har opdaget reklamer i fjernsynet, så er det i morgen, og hvad nu? Og jeg glæder mig til at se, hvad de siger. Har I lukket øjne? Yeah. Helt lukket øjne. I må ikke kigge. Nu giver jeg lige noget i hånden. I må ikke kigge. Ikke kigge. Nej, lad det ligge. Ikke kigge. Ikke kigge. Ikke kigge. Ikke kigge. Må jeg lige få ballonen her. Ikke kigge. Okay. Nu siger jeg 1, 2, 3. Nu så må I kigge. Hvad tror I, vi skal i morgen? Vi kører hele vejen til Jylland, hvor vi skal ind og se showet MGP. Er det 22? Vi skal sidde inde der, hvor det der kommer i fjernsynet, så vi optager det. Og så skal vi sidde og se. Ja, og I var inde og se det i 20, tror jeg. I har været inde og se det før, der var du kun 3 år gammel. Der var det i København. Vi skal faktisk over og bo hos Otto og Floras mormors hus. Jeg har lejet et hus hen med Otto. Kan I huske Otto, vi mødte over i Ønskeland? Ja. Og Flora? Der skal vi over. Og de bor nemlig i Herning. Vi skal ind og se MGP i morgen. Vi skal ind og se MGP og høre alle sangene. Hvad er det? Otto og Thea. Undskyld. Det hed hun da også, sagde jeg, Flora. Ej, mor. Kender vi nogen, der hedder Flora egentlig? Ja, ja. Hej, hej, hej. Hvad? Jeg sagde, MGP 2022. Hvem er det, der hedder Flora? Mig. Nå ja, det er Cecilie. Det er Thea, hun hedder. Ej, hvor er det fjollet. Det er Otto og Theas mormor, vi skal over og bo i noget. Min mor skal børnene. Thea skal også hen og se MGP med en veninde. Jeg ved ikke, om vi kommer til at se dem. Måske, måske ikke. Men hvad skal Otto? Han bliver passet af mormoren. Han er for lille. Men vi skal hen og se det, så vi skal være mega længe op. Men det er derfor, jeg har pakket ovenpå til, at vi skal køre til Jylland. Så vi kører i morgen formiddag. Men og så skal vi sidde i bilen i 3 timer. Tre timer tager det at køre til Herning. Vi kan ikke nå det på 2 timer. Så I skal have den der t-shirt på i morgen. Hvad siger I til det? Ja. Er det en god overraskelse? Ja. Ja, det var det ikke. Men vi skal snakke om noget, Zoe. For man må ikke have iPad med derind. Og man kommer til at skulle sidde og vente i rigtig, rigtig lang tid. Det er meget mærkeligt. Så du skal gøre det uden klapbog og uden iPad. Du skal holde mor i hånden hele tiden. Kan du det? Ellers så kan vi ikke komme ind og se det. Og det ved jeg, du kan. Og det kan du også. Og vi må heller ikke have noget at drikke med og spise med, så vi skal købe det, vi skal have derinde. Man må ikke have noget med. Men prøv lige at se det. Er det ikke fedt? Hvad sagde jeg? Havde jeg gode overraskelser, eller havde jeg gode overraskelser? Åh, det var godt. Jeg elsker jer. Må jeg fortælle jer noget? Ja. Jeg havde faktisk ville give jer den her gave i julegave. Ja. Men fordi at coronaen jo blev så meget, så var jeg bange for, at det blev aflyst. Så jeg tog ikke give jer ting, hvis det blev aflyst. Men det ikke blev aflyst. Så vi kan godt komme afsted. Ja. Er det ikke godt? Ja. Jamen, jeg er tørlipper. Er det godt? Ja. Nej, lad mig med. Jeg skal have læbomapper.
jeg har lige på mig på. Baba. Så vi skal ind og se MGP. Så mor, der er din størrelse. 21. 22. Hvad er 21? 21 var sidste år. Nej. Jo. 21. 22. Vi skal ind og se MGP. 21. Yeah, jeg tror, I var glade for den overraskelse, var I det? Det her var en kort video, men jeg vil jo bare lige sige, at det var verdens fedeste oplevelse at overraske pigerne med MGP-billetter til morgen. Og jeg glæder mig til at tage med på turen til MGP, fordi at det var noget, vi har glædet. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig længe til at kunne give dem de billetter her, og nu er det endelig i morgen. Det skal nok blive skønt. Vi får en lang køretur. Vi kører op i morgen og kører hjem søndag morgen. Så det bliver nogle lange køretimer, det bliver 6 timer i bil i hvert fald frem i alt, men det bliver det hele værd, og jeg ved, pigerne vil elst, men det var det. Så tak fordi I så med, giv os et ordentligt like, abonner os lige på kanalen, og ses næste gang. Hej hej, peace out.